C'est la maman. C'est la maman. Elle dit ça. Ej, tusind tak. Hold det er mamma. Det er mamma. Hvem? Og det kommer også, vi skal have det over. Er det muligt? Ja, der er et hold, der er langt i den anden. Måske jeg skal snakke med Møller eller Domella. Det er fordi, der er nogen, de gerne vil. Så nu er det godt nok. Jeg skal snakke med Møller om det. Ja, det er det. Sikrer dig lige, du får nogle penge for det. Hvad så? Hvorfor? Du har 60.000 Marceline. Tror du, når jeg kommer her, så tror jeg, det er gratis af det. Okay. Der er en af de børn, der får gratis skole, hva'? Er ingen, der får grøn? Jo, piger gør altid lidt rabat på dem. Og der er en kæmpe æderkop derovre. En æderkop? Hvorhenne? Derovre. Jeg kan ikke se nogen æderkop. Altså natlærmer. Det er mamma. Prøv at kigge på det. Du kan synge. Det er mamma. Det er mamma. C'est la maman. C'est la maman. Le moment de manger. C'est la maman. Man kan se det oppe i skærmen. Er det en sjov mus? C'est la maman. C'est la maman. Hvorhen er der æderkopper? Jeg kan ikke se nogen. Nej, det er blade på træerne derovre på. Jeg troede, at du var æderkopper. Mark. Douglas. Hvad kan der på Det er køren her? næsten ligesom. Hvad? Hvad er det, du spiser? Hvad er det, du siger nu? Det er godt for ham, der er. Det er bare det. Il a décidé seulement comme ça. Mark. Hvordan ser det ud? Prøv at tage et billede. Det er mamma. Det er mamma. Bien. Say something. Hvad laver jeg med din mund? Ja, du bliver en optaget. Esk. Det er jo nogle gange, der er langt vente til Douglas. Mark. Tobias. Jytte. Rose. Bien. For jeg ved, at nogle efterskoler derovre, hvor vi bor, der er 7 års vente. Ja. Eller man skal da stå op i 7 år før. Hvor meget kan han kæmpe? Kan du? Hvad siger du? Her er en dreng, der skriger. Jeg kan høre det. Ja. Det er kun en dreng. From Brass. Nej, det gør jeg. Hvad hedder jeg? Kan du huske det? Jo, men det var det over på... Byen. Jeg fortalte dig, at jeg fortalte dig med børnene der.